Hallo, det er Kom Kine, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Spore, hvor vi er så smart færdige med Tribal Stage, tror jeg. Vi har en masse, der til sydende sulter, jeg ved ikke, hvorfor de bare går hen og æder. Vi har masser af mad. Spis nu bare, skal jeg... Det kan ikke passe, jeg skal sidde og micromanage der. Ja, lige præcis. Han fest med alle jeres venner sulter og hjælp, mand. Here we go. Min tanke er, vi har ham der fisker ned, that's good. Min tanke er, at vi skal ned og overbevise dem her, vi skal være allierede. Så i stedet for, at vi dræber alle, så har vi en allieret. Jeg ved ikke, om det kommer til at betyde noget for næste stage, at vi er allieret med Sign Village her. Hvis vi kan blive det, det er jo ikke sikkert. Det er jo ikke sikkert, at alt kan ske. Der står Ally the Sign Village, eller hvis vi tager den anden, så står der Attack. Okay, vi vil gerne være allieret med den. Lad os prøve at se, hvad der sker. Har alle fået noget at spise nu, eller sker der for forskellige? Hvorfor kan de ikke selv klare det? Hvorfor skal jeg klare det for dem? Jeg ved ikke, om vi får brug for hele bandet, eller om vi kan... Du bliver derovre. Eller om vi skal have vores fiskere med, eller om vi kan klare det uden vores fiskere. Det ved jeg ikke helt. Vi må hellere få alle med. Okay. Ved du, hvis du tager et horn, og du tager en... Hvad vil du gerne have? En maraca! Arriba! Okay. There we go. Lad os tage alle sammen. Sådan der. Og den sidste. There we go. Har alle fået noget at spise nu? Eller skal jeg også pisse af og sådan noget, inden vi går ned og spiller musik for dem? Det kan ikke passe, det er mig, der skal styre sådan noget. Det må de selv klare. Har de alle sammen spist nu? Alright. Fint. Lad os komme ned og blive venner med dem. Hello, my good friends. Vi kommer tilbage med endnu et show. Vi har lært nogle nye numre. Vi kan spille noget... Ja, det ved jeg ikke. Vi har spillet noget Coldplay nu. Vi kan spille Coldplay. Er I vilde med Coldplay? Vi elsker Coldplay her. Firestarter Jack Croons. Okay. Okay, han er meget ny. Han er rigtig gerne. Hvad laver du, Chieftain? Vi skal ikke danse nu. Okay, han er bugget. Lad os prøve igen. Okay, Maraca så 2, horn er 1. Sådan. Hvem er det der? Okay, horn. Det kan vi. Ej, sikken fest vi har nu. Sikken fest. Og det er Doritos. Sikken fest vi har. Horn igen. Sikken fest, mains. Og Maracas. Vi er lige med dem nu. Vi gjorde det, mains. 10 ud af 10. Så tog god af dem. Vi er super gode venner nu. There we go. Thanks a lot, man. Sikken fest vi har haft nu i dag. Kan vi passe med hinanden måske? Kan vi få små babyer? I don't even know. Men nu fik vi nogle ting af dem, og de har sikkert også nogle ting også. Og jeg ved ikke, om det kommer til at betyde noget for næste stage. Det gør det måske. Okay, så vi... Okay, you made the sign, village, your allies, your totem is complete, you can advance to station 8 now. Så vi har udryddet 4 situationer og blevet gode venner med den sidste. Fordi vi var rigtig gode til sådan... Vi lavede sådan en Coldplay coverband, og det var bare awesome. Your tribe reigns supreme, you're now ready to get civilized. Click on the advance button. Click here to found your first city. Okay. Det her dyr, vi har lavet nu, den her dude bilen. Er det sådan, så I også kan spille med dude bilen, eller kan møde dude bilen, når I spiller, fordi... Man er forbundet til en server, når man spiller Spore. Altså, jeg går ud fra, at den gemmer den ting, jeg laver. Og så kan I andre måske også møde den. Jeg ved det ikke. Det kunne være ret sjovt, hvis der er nogen, der spiller Spore og møder den, så er I nødt til at skrive til mig, for det kunne være fantastisk. Advanced to Civilization. Okay, jeg har læst alle jeres tips, og der er nogle af jer, der er kommet nogle tips til, hvordan vi gør, når vi bliver Civilization her. Og det er første gang, jeg når Civilization i Spore. Jeg har ikke spillet Spore sådan rigtig meget, og sidst jeg spillede, det var tilbage i 2008 eller sådan noget. Så jeg kan huske, natter, og nu er vi nået til Civilization. Og så vidt jeg ved, så skal vi ud og finde nogle... Vi når sikkert til det. Your tribal tactics have established your earliest culture trait. The trait set the course for nation's speciality, the technology research. Okay, vi er en meget aggressiv stamme. Alright, fint. På trods af, at vi lige fik en allier til sidst, use them wisely, så er vi meget aggressive. Vi startede her, så er vi bare et os hele vejen op til max aggressive. Det kunne være sjovt at prøve at lave, der bare var en industrial. Industrious? I don't even know. Okay, hvad kan de så nu? Your tribe now dominates this continent, so we're ready to advance from simple village life to civilized city living ahead of the rest. Vi er en awesome bill. Det er vi.
Okay, hvad kan vi så nu? City Hall, vi skal bygge en City Hall. Totally, man. Kan vi okay, vi har 50.000. Skal vi bruge dem alle sammen til noget her? Det lyder dumt, ikke? Archway. Snapper der. Det bliver vildt der. Det bliver vildt. Hvad fanden vi laver lige nu? I don't even know. Snapper der. Kan vi gøre den mindre? Ja. Yeah. Like this. Det er det, de unge vil have. Sådan en her, som ingen ved, hvad er. Hvad var det for en? Hvad var det nu for en, det der? Var det den her? Tror du, den her var det? Tror du, den? Easy peasy, lad mig skyde. Like this. Og... like this. Hold kæft, mand. Det er jo helt vildt flot, det her. Det er jo helt vildt godt, det her. Hvor er den vild. Den vild. Okay, den har alligevel kostet os en lille smule penge. Jeg ved ikke, om det kan betale sig at bruge flere penge på det her. Eller om den... vi har flere ting. Hvad? Lige præcis den her der. Okay, den er fin. Er den ikke... vil vi male den også? Nej. Det begynder at ligne noget. Vi skal vise noget, der viser, at vi er aggressive. Det er altså ikke dumt, det her. Vi er aggressive, og vores skud er den bedste. Det er det, der skal udstråle. Den her. Nej. Den her. Vi er aggressive, og vores skud er den bedste. Conkeens Hall. Nej. Hall of Dudes. Her bor dude-bilen med alle sine dudes. Right. Tags. Dude. Conkeen. Så kan I måske søge den frem, ved jeg ikke. Dude-bilen. There we go. Så er der tags også. Hvad kan vi her? Ah, nu bliver det for avanceret. Nu bliver det... Okay, vi fuck it up. Tilbage. Okay. Så det her var City Hall. Tror jeg. All hail, Conkeen City Hall. Lige. Ja, atombom, det er det, vi skal bruge. I agree. Hvis vi får det, så vinder vi. Det er målet. Det er målet. Yes, det skal vi også af. Måske et lidt andet design, men i den rigtige retning. Ja, nej, vi skal ikke holde fast i design. Vi skal få... ideen er god, men den skal se anderledes ud. Yes. Skal vi også bage kage? Nej, ud med ham. Ud med ham. Yes. Da, hvor det? Og atombomben skal vi af. Okay, vi har en plan. Ja, vi har en plan. Vi skal have tanks, og vi skal have atombombe. Yay! Hvor er den fantastisk. Hvor er den fantastisk situation, vi har lavet os her. You are about to enter civilization. Alright. Name your land vehicle. Dude. Mobilen. There we go. Dude. Mobil, eller dude, mobil. Jeg tænker, at de her tags gør, at I måske også kan søge det frem. Flyt dig, dude. Flyt dig, dude. Okay, så vi skal lave et eller andet land vehicle først. Air breather. Der er ikke meget land vehicle over den der. Lad os se, land, bodies. Kan vi her? What? Okay, så vi skal lave vores bil nu, eller? Stubby bubble. Light Venom. Den ser meget fed, den er. Lad os tage den, mand.
Kan vi... Næh. Hvad kan vi mere? Battle ready, totally. Totally, totally. Like this, så kan vi vel gøre... Sådan her, kæft det ser godt ud, mand. Okay, vi skal have nogle hjul på den. Den der går helt amok der, eller lavfeder. Health og speed. Åh, den har mere speed, den er. Jeg tror bare, vi skal have speed til at starte med. Jeg synes, jeg læste mig til, at til at starte med, der skulle bare speed, så du kommer ud og fange spice mines. Så vi skal have de her cykelhjul her. Ja, det er måske... Ej, that's good. Kan vi få bare cartwheel? Wagon wheel? Bespoke? Den er mega fed, den her. Njau. Okay, kan vi gøre den her? Just like this. Skal den ikke have en super på? Vi må heller give en super. Vi må heller ikke... Wagon wheel. Det var bare det, vi har sat på. Lad os gå. Kan den dreje og sådan noget? Ved vi, kan den det? Lexi. Åh, vi kan lave robotter. Jeg ved ikke, om den kan dreje. Det finder vi vel ud af. Hvad skal vi have noget? Vi skal have noget her. Planet Sniper. Oh, den lyder fed. Planet Sniper. Fortune Hunter. Vi skal bare have max military power. Åh, Spinfire. Hvad? Du skal pege den anden vej, skal du ikke? Okay, måske ikke. Warcrime. Hvorfor har vi... Hvorfor, er der så meget Warcrime, vi skal på? Hvorfor kan du ikke pege den anden vej? Hallo, smarte. What is this? Effect. Side view. Ej, hvor er det kompliceret der lige pludselig. Combust, det skal vi have på. Like... This. Åh, oh, en hexboiler. Den skal vi videre med også på. Just like this. Okay, min... Yeah. Cockpit. Det skal vi... Det må vi nok ikke glemme. Advanced Scout, det giver også noget speed og health. Okay, så vi skal have noget, der giver speed. Speed, speed. Er der noget, der giver mere end en speed? Der er nogen, der giver to health, men det er vi lige lade med. Vi skal have speed! Flying car. Kæft, den ser godt, den er. There we go. Okay, jeg forstår ikke, hvorfor vi ikke kan... Altså, hvorfor kan den ikke være her? Og pege, hvorfor skal den pege den vej? Den er også en måde at pege på. Okay, vi skal heller ikke de kan være på, tror jeg. Måske den her? Lad os lige prøve for sjov og se, om vi så kan sætte den ordentligt på. Ja. Warcrime. Ja, lige præcis. That is what we want. Boom, man. Warcrime. Hvor mange flere penge? Vi har ikke særlig mange penge tilbage. Og alligevel så har vi en del. Kan vi få noget, der giver mere speed? Jeg tror ikke, det her giver noget som helst, gør det. No. No, no, no. Men de her giver måske noget mere speed. Okay, jeg ved ikke, om det giver noget mening i det design overhovedet. Men here we go, man. Okay, lad os farvelægge den. Hvordan har vi den? Hvordan passer det med vores andre farver? Overhovedet ikke gør det. Den her måske. Alright, vi er klar. Vi er klar. Dude-mobilen er klar til kamp. Oh. You may encounter. What? Vi kommer... Okay, jeg tror, at det her, det bliver der, hvor det bare går fuldstændig galt. Jeg ved det ikke. Arne, det ved dog. Åh, han har ting, der kan flyve. All hail. Land vehicle. Åh, vi har mur alt muligt. Hvad den vil. Okay. Så det her, det er der, hvor vi er. Vi skal have captured de her spice mines. Så vidt jeg ved. The age of technology and transportation has arrived. Your city is the first to appear on the planet, but your species no longer speaks with a single voice. Soon other cities will arise built by factions of your own species. Of your own species! You must unite to advance. Huh? You now control the vehicles and the city planning for your nation, starting with this first city. You must interact with other nations when they appear to begin your quest for global domination. Let's look at the progress bar. This is your progress. Okay, det havde vi ligesom regnet. Okay. Each city you conquer, convert or purchase will help you progress. Yada yada yada. Your nation begins with a single specialty, but you can add more by conquering other cities. You can now move the camera freely around the world. Blah blah blah. Okay. Let's pause for a moment and learn the basic camera control and how to select a vehicle. Okay.
Okay, så vi kan bevæge os rundt eller sådan. Det havde vi lidt smule regnet udspil. Vi kan rotere kameraet. Use arrow keys. Yada yada yada. Vi kan zoome ind noget. Yada yada yada. Og click on your vehicle. Yes. Så skal vi have den her. Eller hvad? Look for nearby spice geysers like this one. Så de ressourcerne. Then click on it to send your vehicle to claim it. Spices become a valued commodity. Mining it will help coffers. Fill the coffers of your nation. Så det er måden at få penge på. Claim a spice guy. Ja, jeg ser det godt. Nå, det er den der. Kinosana. Kan vi bygge en til? You can also click on vehicles in here in your fleet list. Ja. Okay, så vi har dem også hernede. Så nu får vi den her, ikke? Har vi den nu? Vi får den nu. Okay. Så hvor er vi flere gejser? Den er nede. Skidarvæk. Og vi kan også lægge den sådan der. Er der søst ikke flere her? Der er også en her. Go get it, man. Skabloade complex. Okay, vi skal lige vente det her rigtigt. Sådan er. Årh, hvad er det der for en? Epic dude villen. Er den med mig så? Det var den vild. Okay. Der er city planer. Hvad kan vi bygge igen? Hvad skal vi have bygget? Vi har lidt over. Okay. House. Design a new house. Increase population and vehicle cap. Entertainment. Factory. But lowers happiness. Increase income. Turret. Increase defense. Okay, lad os starte med en factory. Tror jeg. Jeg ved ikke om det giver mening. Skal jeg selv design den? Okay. Nå. Åh, nå. En deco toaster. Det lyder ikke dumt. The Hound. Så det her, det er min factory. Det er selvfølgelig en skovsten der. Det er klart. Det kan alle andre se. Octotower. Det er også en skovsten. Og det skal være Vindebro. Sci-fi slider. Den skal væk. Ja, det er. Kommer man indenfor i fabrikken. Så har vi vinduer. Nej, det skal der ikke være. Der skal ikke være vinduer i min fabrik her. Hvad fanden er det her? Promenader. Factory. Der er factory ting herovre. Hvorfor koster I så mange ting, når jeg ikke kan simpelthen gøre noget? Så det her er skorsten. Alright. Så den der. Og metal twister. Jeg aner ikke, om de gør noget af de her ting. Der skal være der. Og lad os få en skorsten mere her. Hvordan? Er det sådan en factory nu, eller? Pulpit. Jeeves. Er det sådan en altan, han kan gå ud på? Godt så sådan noget. Alright, cool. Alright, okay. There we go, så den patcher ind. Colorwise. Dude. Factory. Her arbejder alle mine glade dudes. Sådan en dude factory. There we go. Alright, kan vi så sætte den ud, eller? Vi skal ikke være så ked af det. Vi skal have en factory. Okay, vi skal have flere spice thingies, skal vi? Lad os bygge nogle flere der land vehicles. Okay, så får der unclaimed spice thingies. Skal vi bygge noget af de der spice thingies? Det tror jeg ikke, vi skal. Hold med nu. Ej. Ej, det er ikke i orden det der. Det er så meget federe end min. De er så færdige. Oh no. Og de har sådan nogle blomster, der kan skyde mig nu. News, you may conquer them. While they're still weak, attempt to make them an ally. Okay. Så det her, det er min mighty bomb. Across four cities. Invulnerability. Vi skal have noget der. Okay, hvor er min bil hen? Det er der. Er der en bil her? Der er en bil her et eller andet sted. Er der en? Der er ikke nogen bil her. Den er der. Okay, så jeg kan komme over og nakke dem, eller? Nå, de fik en spice guy så tæt på mig. Okay, kan vi komme herover for nogle af dem her? Der kan vi ikke komme over. Vi kan komme herover. Vi skal have lavet både først. Okay. Så vi har de guys, vi kan få. Lad os få bygget en masse ting her. Entertainment.
så bliver de glade. Åh, skal jeg selv designe den? Hvorfor skal jeg selv designe alt det her? Okay, bunnies, roofs. Okay, noget ordentligt entertainment. Det skal være, de får sådan en her. Og så får de... sådan en her. Du. Okay, det ser lidt mærkeligt ud der. Okay, det vil jeg ikke rette i, det ser lidt mærkeligt ud. Åh, nej. Okay, væk med den. For den her. Den er federe. Den er meget federe. Det vil vi gøre. Sådan der, og så skal der selvfølgelig være en dør til den også. Lad os få den her sci-fi slider igen. Det er sådan ligesom mit tema, det er den her sci-fi slider dør. Og skal der være nogle vinduer måske også? Men den kunne måske godt være større, den her vej. Okay, nu ser den federe ud. Eller, jeg ved det ikke. Der, og... der. Og... what is this? Ja, ja, lad os få nogle blomster på den. Fordi det skal der åbenbart være. Like this. Så alle kan se, at det... hvad fanden er det her med underholdning, jeg gør? Der skal være sådan en der. Der skal være sådan en der. Okay. Firefly beams. I don't even know. Du. Okay, lad os male den. Det var fantastisk. Dude Colosseum. Colosseum? I don't even know. Her har alle mine dudes det sjovt. Okay. Dude Entertainment. There we go. Alright. Lad os få bygget den. Dude Entertainment. Yay! Hvor er alle sammen glade. Okay, vi har... kan vi bygge en turret? Vi kan bygge en turret. Heller bygge nogle flere turrets. De kommer og går fuldstændig amok snart, gør de? Okay. There we go. There we go. Okay. Not enough spore box. Hvor mange penge tjener vi egentlig? 1000 i minuttet? Okay, det er en del. With the vehicle selected, hvor er alle mine vehicles? Kan jeg se dem et eller andet sted? Why? Hvordan? Vi skal have den her. Gimme. Okay, vi skal have flere vehicles. Kom herned. Vi krig herned. Jesus Christ. Vi skal have den her Spice Geyser thingy. Orange Village. Bare køre dem midt over, eller? Jeg kan ikke lide den der. Lad os håbe den er friendly. Curve the blush. Kom så. Let's go, mans. Hvorfor har den sådan nogen der? Kan vi få den, eller? Okay, det er den der bare, der kører op. Okay, nu har vi det. Okay, hvor har vi? Vi har også en herovre. Nej. Det bliver der med ikke noget af. Kan jeg love dig for, at du godt kan lemme? Det er min, den er. Kom væk herfra. Get it. Skyd nu på den, mand. Jeg tror, du rammer mig. Okay, lad os trække væk herfra. Kom væk. Er det ikke min, den er, eller? Kunne du røve min? Alright, så derfor... så derfor! Alright, det er slet ikke min. Hvorfor er den samme farve som min? Det var da åndssvagt. Okay, alle sammen kom her. Flækker den her. Flækker den der. Hvorfor gør de bare ingen skade, mine? More damage, please. Sådan. Nu sker der noget. Er de ved at tage den her, eller? I don't even know. Og de gule også i krimine med ned. Sådan. Lad os flække dem her ned. De er færdige, uanset hvad vi gør. Kom, lad os bryde ind i deres... det har vi gjort. Okay, vi krimer alle mulige hernede. Give gifts? Nej. Capture city. Ikke nogen gifts. Kan komme efter dem med gifts, mand. Lad os bygge nogle... landfill. Curve the blush, yeah. Capture city. Okay, hvad med de andre? Hvem får den? Jeg vil have den. Hvem er du? Endnu meget der. Hvorfor får du faldskærm på? Der var noget mærkeligt noget. Der var noget mærkeligt noget, mand. Så er der en dø røde dø. Er de gule der med at få den? Okay, så flæk de gule i stedet for. Så er der en flæk den gule der. You are not at war with Orange Nation. Ja, det er fint. Jeg skal have den her. Ingen skal have den ud over mig.
Hvordan flæk den der? Hvordan? Capture City! Vi kan også prøve at give min gave nu. Er det for sent at give min gave? Jeg tror, det er for sent at give min gave. Det er lige meget, vi vil have den. Hvem er du? Er det mig, der vil få den, eller? Jeg er bange for, at det er de gule, der løber med sejren her. Lad os så prøve at flække nogle af deres der. Kan vi flække dem der? Ja, det kan vi godt. Okay, det kan vi godt. Lad os flække dem her. Lad os ødelægge deres flåde, mens vi har chancen. Dø, flåde, dø. Insight. Fordi de er ved at tage den her byen, og jeg vil have den. Jeg vil have den. Jeg vil ikke have de gule forten. Nej, det ender med de gule forten. Crap! Hvad hvis jeg lige skyder på den nu? Kan jeg så reset den eller? Nej, det kan jeg ikke. Okay, lad os koncentrere os om deres flåde. Flæk den. Get it. Communications panel. Any nation that gains more than a single city will appear on your communication. Okay. Okay. Flæk dem der. Flæk den der. Flæk den der. Okay, nu tager vi damage. Vi tager meget damage. De skyder på os. Det er lort der. Det er rigtig lort. Flæk den der. Flæk den der nu. Okay, kan vi bygge flere af de her biler? Vi skal have flere af de her biler. Requires more houses. Okay. Lad os bygge et hus. Ej, men da. Lad os lige fokusere på den her krig hernede først. Vi lige kriger først. Okay, nu er det lort. Kan vi ramme den der? Vi mister alle vores ting nu, gør vi ikke? Okay, vi mister alle vores ting. Okay, vi mister alle vores ting. Okay, det er fint. Det er fint. Land vehicles. Bum. Og så nogle flere houses. House. Åh, vi har ikke designet vores house endnu. So much stuff. Okay, vi skal lynhurtigt hus her. De bor i sådan en. Ja, det ser ikke dumt ud, det der. Den der bor de i. Og så har de sådan tag her. Like this. Og de har en sci-fi slatter der. Det er klart. Men jeg kan ikke gøre det. Men den skal måske være lidt mindre, den her der. Like this. Og ja, den ser også meget fed. Og de har vinduer. Sådan der. Og de har de fede farver. Bum. Dude hus. Her bor mine dudes. Dude house. There we go. Okay, så bygger vi nogle af dem. Hvordan designer vi nye? Jeg tror, vi skal designe nogle nye federe våben. Altså et dude house. Like this. Og så vil vi lave en bunk med dem her. Okay. Lad os lige komme ned og hilse på dem her ned igen. For de er da jævnt irriterende. Scrublock. Så prøv at give gifts. Contact. No. Capture city. Okay, vi prøver lige igen. For vi tjener rimelig mange penge. Vi vil have alle de her spice geysers. Vi vil ikke have de gule for nogle af dem. Det er lort. Prøv lige at ringe til os eller hvad? Okay, så de vil bare slås. Nej, fair nok. Det er fint. Vi er klar. Vi er mega klar. Vi er overhovedet ikke klar. Men vi vil have den her by. De har ikke noget defense hernede. De har den her. Okay, flæk den her. Flæk den her. Hvordan? Flæk den. De skyder her hårdt, mand. Se, de har 20 damage. Vi har også 20 damage. Hvorfor flækker de så hårdt, min? Ja, flæk den. Vi mister en. Okay, nu kom. Der kommer nogen heroppe nu. Turret. Turret. Like this. Turrets. Og de kommer her. Kan I se det? De angriber os nu. Oh no. Your city is under attack. Ja. I know. Forhåbentlig så de her turrets mega syge. Okay, de gør en del de her turrets. Super. Det kan de bare komme an, mand. Har vi taget derned? Nej, vi har ikke taget derned. Attack. Conquer nu, mand. Sådan. Nu kan de bare komme an. Conquer city. We need this. Vi har brug for den her by. Vi har brug for over til alle byerne. Okay. Jeg har ikke nogen idéer om det går godt eller skidt. Kan vi få den nu? Vi befrier jer. Det er det vi gør. Vi befrier jer fra de onde gule. Vi er de gode.
grønne. Det er de onde gule. Okay, vi får den her by ned. Okay, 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 okay. Okay, er der... Vi skal have hele det her kontinent her. Nej, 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 nej. Hold op med det. Scatter up. Hold on. Flæk den, flæk den, flæk den. Flæk den faster. Hvordan? Vi skal, okay, vi skal designe et nyt køretøj, så vi kommer ud på land og til vands og i luften. Det er det, vi skal. Hvordan? Og så overtager den her. Får vi den nu? Jeg tror, vi får den nu. Nej, så de bygger en ny factory! Det har du glemt alt om, det der. Åh, vi er så meget i krig nu. Ja, ja, ja. Jeg ser det, jeg ser det. Vi tager lige den her først. Og så kommer vi og redder dig. Åh, der sker så meget nu! Der sker så meget nu! Okay, get this. Overtag den her. Hvordan? There we go. Så er det min by! Alright. Alright. Vi har rigtig, rigtig meget at se til i spore lige nu. Vi har lige befriet en anden by her. Hvis I gerne vil se endnu mere spore, fordi jeg får brug for al jeres hjælp nu, så må I smide et like, smide et kommentar. Fortæl mig, hvad I gerne vil se mere af, og hvad jeg skal gøre nede i kommentarerne lige nedenunder. Tusind tak, fordi I ser med. Jeg håber helt vildt meget, at vi ses i næste afsnit.